meget gode til at cykle, og der er nogen, der ikke er så gode til at cykle. Så hvis I måske ikke er så trygge i trafikken, eller ikke så gode til at cykle, så kan I måske prøve at finde sammen med nogen, som er rigtig gode til at cykle. Dem, der står bag det her i dag, det er Frivillighuset, som er en underafdeling af Dansk Flygtningehjælp. Og de laver rigtig mange aktiviteter nede i Nørrebrogade, nummer 32. Og derudover så er det Follow the Women, som er en forening, som laver et cykelløb hvert år nede i Mellemøsten. Og vi synes, det kunne være en rigtig fed idé at flytte cykelløbet her til Danmark, og så cykle med kvinder fra alle mulige forskellige kulturer. Det er sådan i dag, der cykler vi 4 km ned til Læsøparken, og så har vi en lille pause, og så cykler vi tilbage hertil. Og med på turen, der har vi Karma-kanonen, som han har lovet at sprede rigtig god karma og god musik hele vejen igennem, så I er i godt humør. Og når I så kommer tilbage hertil, så vil der også være noget musik med en, der hedder Anders Riis,